Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det fredag den 9. september, og jeg skal egentlig bare sådan lidt filme min weekend. Og jeg starter her nu, hvor det er fredag. Jeg har lige været i bad, som I kan se, og jeg vil faktisk gerne lige prøve den her. Det er en, jeg har modtaget fra Origins. Ginseng Glow Boosting Mask. Fordi jeg er på ISO, så er min hud jo meget tør, så det gør ikke noget, at den er ekstra fed. By the way, det er jeg snart færdig med. Jeg skal faktisk bare sluge de piller, der allerede er i min pakke, og så er jeg færdig. Så jeg skal ikke sådan have en ny recept eller noget. Så har jeg også været i gang i 8 måneder den her gang. Det var ret sygt. Men min hud er også virkelig blevet pæn, synes jeg, i forhold til, hvordan den så ud før. Så I følger egentlig bare med mig lidt de her dage, og så skal vi bare have det hyggeligt. Jeg har egentlig bare gået lidt rundt og ryddet op, og jeg har fået sat en masse af sådan mine ting til salg. Jeg flytter jo faktisk her snart lige om lidt, og der er rigtig mange af mine ting, jeg har her i den her lejlighed, som jeg ikke vil have med i min nye lejlighed, fordi at jeg har andre planer med den. Så dem har jeg lige fået lagt op inde på min Thais. Hvis det er, så kan I hoppe ind og tjekke mig ud der. Jeg hedder Louisen Madsen, ligesom jeg gør inde på Instagram. Men jeg har i hvert fald lige fået sat en masse ting til salg, som jeg skulle til salg. Og lige nu der sidder jeg faktisk foran min computer, fordi jeg skal til lige at bestille nogle ting hjem, jeg skal bruge til en kampagne. Og det bliver mega spændende. Det er også noget med min nye lejlighed at gøre. Jeg har faktisk også en masse ting stående her, som er til min nye lejlighed. Som I kan se, står der noget maling, og så er der nogle ting, der er blevet sendt til mig før. Jeg har nemlig købt mit garderobeskab med levering og mit nye fjernsyn med levering. Men jeg har åbenbart fået sendt nogle dele til afhentningen, så dem har jeg været ude at afhente. Mega underligt. Og så har jeg bare købt malergrej og som sagt en masse maling. Og det er fordi, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at have min vægge i min nye lejlighed i sådan forskellige farver. Og vi snakker ikke sådan pangfarver, vi snakker sådan nogle lidt stille og rolige farver. Jeg skal have dem i sådan en meget lys, grålig nuance og sådan lidt beige sand nuance. Jeg synes nemlig, det er mega pænt og ser meget mere gennemført ud, hvis man har rummene i nogle forskellige farver, i stedet for, at det allesammen bare er hvidt. Jeg synes også bare, det gør noget ved indretningen, og det bliver mega, mega godt. Så jeg har simpelthen valgt, at jeg skal male alle mine rum, og det bliver mit kontor, min stue, min spisestue og mit soveværelse. Så det glæder mig mega meget, og alt det kommer selvfølgelig i mine fremtidige flyttevlogs. Jeg spurgte jer, by the way, også på Instagram, om I kunne tænke jer en meget lang flyttevlog, eller sådan flyttevlogs i forskellige episoder. Og der var altså flest af stemme på en lang, men det var meget tæt. Og det, som jeg tænker er smartest, det er, at jeg lægger en flyttevlog ud sådan med de dage, hvor jeg flytter ind, og hvor der sker sådan allermest. Så den kommer selvfølgelig ud, men så tænker jeg også, at jeg laver en episode 2, eller sådan en opfølgning. Fordi jeg ved for eksempel, at nogle af de ting, jeg får leveret, de bliver leveret lidt senere. Så i stedet for, at jeg skal gå og vente vildt lang tid, måske sådan en måned på, at min flyttevlog kan komme ud, så tænker jeg, at jeg laver en flyttevlog, som kommer ud, og den bliver selvfølgelig lang, og det med hele flytning og alt det her. Men så tænker jeg også, at der kommer en efterfølgende en, hvor jeg ligesom kan give update, og hvor jeg kan få alt det med, som lige kommer lidt senere. Bare så jeg ikke skal gå sådan og vente på at uploade den, fordi jeg lige mangler, at mine gardiner de bliver leveret eller et eller andet. Så det er sådan, jeg tror, det kommer til at ske. Så der bliver i hvert fald 2 lange videoer, og det bliver godt. Så skal I heller ikke gå og vente i en evighed, så det tænker jeg er meget rart. Men jeg vil egentlig bare lige få bestilt det, som jeg skal bestille, og så ses vi lidt senere. Så nu er det faktisk blevet meget senere, og jeg skal til at gøre mig klar. Klokken den er 7:20, og jeg skal altså til sådan et silk ambassadør event her til aften. Og det skal jeg kl. 20, så jeg har faktisk en lille bitte smule travlt, men jeg skal lige til at lave mine krøller. Jeg har jo fået farvet hår, og det viste jeg i min seneste vlog. Og når jeg skal ud, så kan jeg bare godt lide sådan lige at krølle mit hår. Og jeg laver mit hår med den her fra GHD, der hedder Curve. Den er i hvert fald virkelig flot. Jeg snakker om det på et Instagram post, jeg har. Men den laver sådan virkelig flotte bølger. Det er sådan lidt en blanding mellem bølger og krøller. Og jeg har lidt travlt, så det skal jeg lige få gjort. Og så skal jeg egentlig bare få lagt min makeup op efter. Så nu kan I lige se, hvordan den ser ud. Og så når jeg er færdig med at bølge slash krølle hele mit hår, så rærer jeg det bare. Så jeg vender lige tilbage, når jeg er nået dertil. Nu har jeg lige krøllet halvdelen af mit hår, og jeg skal egentlig bare lige til at rette ud, så kan I lige se det. I kan se, det bliver sådan nogle virkelig flotte sådan beachy waves. Det er mega nice. Og så plejer jeg bare lige sådan at tage det forreste her, og lige lave det sådan lige lidt ekstra. Men jeg holder den ikke på i særlig lang tid, så den bliver ikke særlig meget krøllet. That's how I do my curls. Og det vil jeg bare lige gøre på den anden side også. Så har jeg fået lavet mit hår, og nu skal jeg egentlig bare til at lægge min makeup. Jeg putter lige sådan nogle clips i her fra Kylie Cosmetics. Jeg sidder egentlig bare og hører musik, og hvis det er, så kan I hoppe ind på Spotify og finde mig. Jeg hedder Louisen Madsen derinde, men jeg har hørt, det er lidt svært at finde mig, eller sådan der. Der er mange, der har
bøvl med at finde mig. Så hvis det er, så kan I enten søge på den her playlist, der hedder Warm Ting, eller den her playlist hernede, der hedder My Vibe. Den der Warm Ting, det er bare sådan en total sådan fest playlist, men med sådan lidt mere sådan gang i den sang, sådan med remixes og sådan noget der, hvor alle sange har sådan en mega fed drop og sådan noget. Vi plejer i hvert fald altid at høre den, også Pia, det er Angel Cilla og mig, der har lavet den, når vi skal ud og vi skal hygge og alt det her. Og den, der hedder My Vibe, det er egentlig bare sådan med sangen, jeg vil godt kan lide. Så kan I jo hoppe ind og tjekke det ud. Men jeg vil egentlig bare lige få lagt min makeup færdig. Jeg er som sagt lidt i tidspres. Og så hopper jeg tilbage, når jeg er blevet full glam. Bam! Jeg synes, jeg ikke har haft makeup på i over en uge, så det er helt underligt. Men jeg vil egentlig bare lige putte den her Glimmer Shine Spray fra Moroccan Oil i mit hår. Den dufter sindssygt godt. Og så vil jeg sprøjte lidt af den her hairspray. Nu er jeg egentlig klar til ambassadørmiddag. Det er fordi, jeg får lavet lashes et sted, der hedder Christina X Lashes. Der får jeg lavet lash lift, som I kan se. Jeg har slet ikke booket mine øjenvipper nu. De går bare opad. Det er mega nice, og det holder i over en måned. Og det er altså Christina, og hun ejer også den klinik, der hedder Silk, som er sådan noget hair removal med laser. Og det er simpelthen der, jeg skal hen, så nu vil jeg bare lige pakke min taske. Klokken er nemlig 20 nu, så jeg er virkelig travlt. Pakke min taske og så ud af døren, og så ses vi derhen. Hjem, og jeg har lige været på McDonald's alene, fordi jeg skulle lige have lidt mad. Og så kan jeg bare se, at de har glemt min pomfritsovs, og jeg havde sagt, at jeg skulle have 3 pomfritsovs. Og det koster altså 5 kroner stykket nu, så jeg har lige spildt 15 kroner på noget, jeg ikke har fået. Men jeg er faktisk bare lige på vej for at hente min cykel, og jeg skal fortælle jer 3 ting, når jeg kommer hjem. Oh my god, jeg føler bare sådan i mine veninder, jeg skal hjem og fortælle ting til. See you when I'm home. Det er ikke fordi, jeg har drukket meget i dag, vel, men en cheeseburger, den kurerer bare lige sådan det, den skal kurere. Spise en cheeseburger og drikke sådan en her vand, inden I går i seng. Og så er det bare spidt sådan klasse. Købte der også lige nogle nuggets. Mood at sidde i sin sofa klokken lidt i 3 og spise McDonald's. Alene. Okay guys, så klokken den er lige akkurat 3, og jeg vil lige fortælle jer nogle ting. Så alt i alt, det var en mega hyggelig aften, og vi tog som sagt videre i byen, fordi at Christina og The Team ligesom havde sørget for et bord inde på en klub. Jeg tager lige mit hår op. Så der tog vi ind, og jeg havde aldrig været på den klub før, så sådan, det var lidt nyt for mig. Ej, ikke det der vildt ketchup på min cheeseburger. Og den skal også vask. Okay, så det første jeg oplevede inde på klubben, det var, at der var 2 damer. Hun sådan begynder at stå sådan der og viske og sådan pege. Og sådan viske virkelig sådan der pege, mens hende den ældre dame står sådan og kigger på mig. Og sådan, jeg ved bare, de står og snakker om mig. Jeg står vitterligt så tæt på dem her. Altså sådan, jeg stod så tæt på dem. Og sådan, det var bare sådan der mega underligt, fordi jeg var sådan lidt... What? Nu begynder jeg lige at fjerne min makeup. Nå, så går der ikke særlig lang tid, så står jeg ved vores bord, og vi hygger os, og alt det der, vi danser. Og så kommer der en hen lige pludselig, og sådan der, tager i min arm, og sådan hiver min trøje op. Og jeg sådan der, får et chok, sådan, men fuck, at der så rører ved mig. Så er der en anden... Helt lang. Jeg ved ikke, hvilken type han var. Men så begynder han ligesom at spørge til, hvilket ur jeg har. Og sådan, det er ikke fordi, det er et særligt specielt ur. Og så er han sådan, åh, men han har selv et ur. Og jeg har altså ikke styr på ure, men jeg tror, det var et dyrt ur. Og jeg var bare sådan lidt, okay, spurgt. Han fortalte mig så, at han var amerikaner, han kommer fra USA, og han spurgte sådan, hvor jeg var fra. Og jeg siger så, at jeg er from Denmark. Og så siger han sådan der, okay, hvad hedder du? Og jeg siger så, at jeg hedder Louise. Og så siger han bare sådan der, oh, you're such a basic girl. There is at least 30 girls that hedder Louise in here. Og jeg tænkte bare sådan lidt, okay, hvad prøver du på? Så stod han bare sådan lidt og dissede europæere, som om at vi var sådan et folkefærd, hvor jeg sådan lidt, okay, der er meget forskel på Danmark og for eksempel Spanien, selvom vi, ja, yeah, what? Men han stod ligesom og dissede europæere, og han stod og sagde, I'm the biggest motherfucker in here.
Og nogle af de piger stod ved bordet, de var også bare sådan der, bare sig til, hvis han bliver sådan der for ulækkeragtig. Og så var han sådan der, at jeg skulle look him up on Instagram. Og sådan noget med, at jeg kun behøvede at skrive 2 bogstaver, og så ville han poppe op med det samme. Og jeg tænkte bare, okay, det skal jeg lige teste af. Så jeg åbner min telefon og skriver så de 2 første bogstaver, han siger til mig. Og så tager han bare min telefon og sådan, nej, du skrev det forkert, fordi der ikke dukkede noget op. Men jeg kunne så se, at det han tastede, at jeg ikke skrev det forkert. Han begynder så at taste ind, og han er sådan der, hvorfor kommer jeg ikke op? Og han kom vitterligt bare ikke op. Han var nødt til at skrive hele sit fulde Instagram-navn, og så kom han op, og han blev bare så smart. Og han blev ved med at sige, at muligt mærkeligt med sådan noget millions and dollars and money. Det var bare det eneste, jeg hørte ham sige. Han henvender sig til mig, og low-key disser alt omkring mig. Også han spiller bare smart, du ved. Det er ikke sådan, der er ikke nogen samtale. Han kommer bare hen og fortæller mig ting. Og jeg kan koncentrere mig om at fjerne min makeup, mens jeg snakker. Nå, men det ender i hvert fald med, at han spørger mig, om jeg har lyst til at få en drink af ham. Eller sådan, han siger i hvert fald sådan, kom, let's get a shot, or let's get a drink. Og jeg er sådan, no thank you. Og så ender han videre lidt med at puff til mig og vende sig om og række fuck imens han går. Undskyld mig. Okay, det var så underligt det der. Okay, og det sidste jeg skal fortælle, at det var så, at jeg tog hjem, og så ville jeg som sagt lige have noget at spise, så jeg tog lige på McDonald's. Og der var seriøst mega lang kø, så jeg stiller mig op i køen. Og så opdager jeg bare sådan, når jeg kommer lidt længere op i køen, hvor mange der rent faktisk sådan der springer over. Folk der bare går ind og tror, de er meget vigtigere end alle andre. Nå, men der var i hvert fald specielt sådan en pigegruppe, der kommer ind og sådan springer over alle andre i køen, og virkelig sådan bare puffer sig frem. Og sådan, jeg så dem godt. Og jeg tænkte sådan lidt, hvad fuck sker der? Så er der nogle piger foran mig i køen, der står og snakker sammen. Og jeg hører ligesom hurtigt, at de begynder at stå og snakke om sådan der, at det er mega irriterende, at de her piger springer over, og de har lyst til at sige noget til dem. Og så kommer jeg lidt ind i snakken, fordi jeg sådan, jeg forstår godt, at de synes, det er irriterende. Jeg synes også, det er fucking irriterende, at jeg lige stod og tænkte det samme. Og en af pigerne vil virkelig godt konfrontere dem, og jeg er bare sådan, det synes jeg bare, du skal gøre, fordi at sådan, de er jo, altså, de er jo irriterende, og det er jo pinligt for dem at blive konfronteret med det. Altså, det er det jo. Hun siger så ligesom, at hun ikke gider at gøre det alene og spørger nogen om sine veninder vil med. Men jeg siger så til hende, okay, jeg kan godt gå med dig så. Så vi går ligesom op til de der 3 piger, som sådan allerede er kommet sådan helt op foran, og sådan, det er deres tur næste gang. Og så beder vi dem om sådan at stille sig bag køen, og sådan spørger, om de ikke kender til køkultur, og vi er faktisk også andre, der gerne vil hjem, og vi synes, det er lidt dårlig stil, at de ligesom springer over alle andre, og sådan, når vi har stået her i så lang tid. Vi beder dem egentlig bare om at stå om bag køen. Det første, jeg så oplever, det er, at jeg får et skævt blik, og så er en, der ikke engang kan kigge mig i øjnene, der bare siger, at jeg skal holde mig fucking kæft. Og jeg tænker bare, bah. Og de her piger, de har bare virkelig en attitude, der siger spark 2, og de vil slet ikke samarbejde. De er bare sådan der, de skal bare lukke røven-agtigt. Nå, men jeg vælger så sådan der at tage fat i de der McDonald's-medarbejder, der skal lige til at betjene dem. Og så siger jeg, bare lige så du ved det, så de her 3 piger lige sprunget over hele køen. Og vi er sådan der, okay, så kan vi ikke rigtig gøre mere, og så stiller vi os tilbage til vores plads i køen. Jeg ser så hurtigt, at de her piger, de bliver sådan der taget imod deres ordre, og jeg tænker bare, okay, lad fucking karma ramme dem ærligt. Senere, når de står og venter på maden, så kommer vi sådan længere op i køen. Så får jeg øjenkontakt med de der piger, og så ser jeg, at de står og sådan griner af mig. Og hende den ene, hun sådan der kigger vitterligt og giver mig sådan der det sygeste elevatorblik, og siger til sine veninder sådan der, prøv lige at se, hvor fucking grim hun er med hendes fucking klamme boots. Og jeg har aldrig prøvet at blive disset på den måde. Og jeg var bare sådan der, okay, der er ikke noget galt med mine boots, Mrs. Sheehan's stilettøs. Altså, jeg havde bare sådan nogle helt normale sorte støvler på. Og jeg synes altså, de er flotte. Og så opdagede jeg bare sådan at stå der helt mutters alene på McDonald's og blive svinet til af sådan 3 mean girls, der havde sprunget over hele køen. Oh my god, seriøst. Men nu vil jeg bare smide tænder. Jeg vil egentlig bare sige godnat, og så ses vi i morgen. Prøver lige igen. Fuck. Sidste gang. Så i dag, der er det lørdag den 10. september, og det er en ny dag. Jeg har sovet mega længe i dag. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil stå op og få noget morgenmad. Water. Jeg har ristet nogle chiaboller, så jeg vil bare komme lidt smør på. Og det er jo lørdag, så jeg tager også lige lidt af Pollock-chokolade på. Det ved I jo, at jeg kan lide. Det tror jeg faktisk aldrig nogensinde, jeg vokser fra. Det er jo lørdag, og det betyder altså, at der enten er demonstrationer, eller at munkene kommer forbi. Og nu kan jeg så høre, at det er munkene, der kommer i dag. Eller hvad lige? Men de hedder sgu da ikke munke. Eller er det hinduister? I don't know. By the way, så skal vi også kigge på den her pose, som jeg har bestilt hjem. Det har jeg glædet mig helt ekstremt meget til, så jeg vil faktisk bare lige gøre mig klar. Klokken den er 16:28, og jeg sidder lige og får gjort mig lidt klar. Jeg valgte faktisk bare lige at tage sådan et helt bad. Det synes jeg bare er sådan rart, når man lige har været sådan der i byen dagen før. Det, som der simpelthen skal ske senere i dag, det er, at jeg skal i byen igen.
Ej, I må altså ikke tro, at jeg er sådan en, der tager i byen flere gange om ugen. Det er jeg ikke. Altså, det er jeg faktisk ikke. Nogle gange så ligger der events og sådan noget oven i hinanden. Men også bare fordi, at jeg er 20 år, så der må lige leve det nu, man tager i byen. Men det skal heller ikke være en skam at gøre. Fordi i dag, der er jeg faktisk blevet inviteret til et event, som et tyggegummimærke, der hedder Isgum, de afholder på Chateau Motel. Så jeg har fået lov til at tage nogle venner med, så det kommer jeg til at gøre. Det er blandt andet Maja og Laura, som I nu kender. Så det bliver mega hyggeligt, og vi skal nok få en mega hyggelig aften. Jeg har sagt, at I kan komme hjem til mig kl. 18.30, og så vil jeg sørge for, at der lige er lidt pizza og sådan noget der. Og så skal vi ellers bare derhen cirka kl. 20. Så det er simpelthen det, der skal ske i dag. Så jeg vil egentlig bare lige få siddet og lagt lidt makeup, og så er jeg klar til dagen. Og så skal vi altså også kigge på min naked pakke, fordi jeg glæder mig faktisk sindssygt meget til at se, hvad der er i. Det kan jo også godt være, at der er noget, som jeg kan have på i aften. Det ved jeg ikke. Men jeg sidder ellers bare lige og lægger min makeup, og jeg har købt en iPad. Så ser jeg YouTube på min iPad, fordi we gotta support Danish YouTube. Jeg har lige set Olivia Brønting. Nu ser jeg Natasha Winds vlog fra da hun var i Alanya. Så det vil jeg sidde og gøre og hygge mig lidt og bare have det godt. Jeg synes seriøst, mit nye hår, det er så nice. Altså, jeg føler mig bare flot. Jeg har fået lagt min makeup. Det eneste, jeg mangler, det er faktisk lige mascara, men det er, fordi jeg gerne lige vil vise jer det. Jeg føler sådan, gennem halvandet år har jeg bare virkelig sådan oppet mig i mit makeup game. Jeg føler virkelig, at jeg er blevet sådan dygtigere til at lægge makeup og sådan har nogle teknikker nu, der virkelig bare gør sådan, at jeg ser flawless ud, og min makeup ligger mega godt. Jeg er helt vild med det her sådan et golden bronzy naturlige look. Og nu vil jeg lige lægge lidt mascara. Den her mascara, den siger seriøst bare to. Den er sådan der. Og det er Size Up for Sephora, men jeg tror, jeg går med et lidt andet look i dag. Jeg har ikke så mange mascara, fordi jeg er som sagt den type, der har haft eyelash extensions på i 3 år i stræk. Jeg har Caviar Volume, Laura Mercier. Det kunne jeg prøve. Og fordi jeg har lash lift, så er det bare så pænt med mascara, fordi mine øjne, hvor de bare går opad hele tiden. Det giver faktisk et meget flot, sådan naturligt vippe-look, det her. Så har jeg egentlig lagt min makeup, og nu skal jeg faktisk bare lige tørre mit hår, sådan så jeg lige kan lave de der beachy waves igen, som jeg også gjorde i går. Det synes jeg nemlig er mega pænt. Så jeg vil ud og finde tørre mit hår. Det her, det er mig med glat hår. Jeg lige finde tørret det. Der kan man virkelig se min nye farve, og sådan, jeg synes, den er så flot. Det ser meget mere sådan naturligt ud, end det der sådan meget helt blonde. Selvom jeg er jo faktisk normalt helt blond, men jeg synes bare sådan, den her blond også er virkelig pæn. Klokken, den er faktisk 5 nu. Jeg vil se videre på Natasha Vinds vlog. Jamen, ja, du fik tilfældigvis to. Klokken er blevet 18.43. Jeg tror lige, vi skal ud og kigge lidt på billedet. Er du klar til en tur i poolen? Nå guys, nu sidder jeg her, og jeg har fået gjort mig klar til aftens strabasser. Det var virkelig rart at lige blive freshet helt op igen. Men vi skal altså kigge på den her pose. Jeg har nemlig bestilt en masse lækkerier hjem fra Naked denne måned. Og jeg har selvfølgelig også, som sagt, altid en rabatkode til jer. Med min rabatkode MASSEN20, der kan I altså få 20% rabat inde hos hele Naked's hjemmeside. Og det kan I hele 7 dage. Alt sammen vil selvfølgelig også stå nede i beskrivelsesboksen. Og der vil være links til det hele, jeg viser her i videoen. Det kan jo være, der er noget, jeg har bestilt, som jeg faktisk gerne vil have på i dag. Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke helt huske, hvad. Det kan man faktisk ikke rigtigt, så det er virkelig også en lidt surprise for mig. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal gøre, som jeg plejer. Jeg unboxer den, og så prøver jeg at tage det på bagefter. Okay, så det første, jeg hiver op her, det er sådan en her lækker lille vestsag. Og den er sådan i sådan noget lidt flot mønster med sådan nogle flotte bling-bling-knapper. Jeg har den i en størrelse medium, og den bliver flot at prøve. Jeg har også en anden vest. Den her, den er lidt crop, men den er sådan lidt oversized i det. Den er sådan beige, og den har jeg også i en størrelse medium. Ej, den her, den er flot. Så har jeg også bestilt sådan en flot sort cardigan hjem. Det er i sådan samme broderet mønsteragtigt som den hvide vest. Og så har den dog lange ærmer, og de er sådan lidt ballonærmeragtige. Og så er den sådan, det glæder mig til at prøve. Den her, den glæder jeg mig til. Altså, jeg så den på hjemmesiden, og der var virkelig ikke mange størrelser tilbage, og så må jeg normalt ikke bestille det hjem. Men jeg synes bare, at den var så flot, og det kan være, at de bliver restocked, og sådan, jeg vil gerne vise jer den. Det kunne være, at størrelserne som sagt bliver restocked. Der var kun en large tilbage, så nu prøver jeg bare med en large. Jeg plejer nemlig at bruge small medium i overdel. Den er sådan lidt badedragsagtig, og så er den sådan one shoulder, og så har den sådan mega flot, åben, dyb ryg. Den så så flot ud på hjemmesiden, jeg var bare nødt til lige at prøve den. Jeg ved ikke, om den bliver for stor til mig, men nu må vi se. Ej, den her, den er bare også så flot. Det er sådan en denim bandeau. Den glæder mig virkelig meget til at prøve. Jeg har den i en størrelse 38. Ja, det er sådan, den hedder denim corset. Den glæder mig til at prøve. Jeg er gået lidt amok med hensyn til, at det snart er, eller at det er efterår. Men den her synes jeg også bare virkelig flot. Jeg elsker sådan nogle langærmede, let strik. Altså det vil sige ikke sådan en kæmpe strik, men en, der sådan varmer, men er sådan meget tynd i det. Det kan jeg godt lide. Og det her, det er også sådan en langærmet, som I kan se. Den har også en størrelse medium. Så har jeg de grønne bukser, og hele modellen inde på hjemmesiden havde faktisk den grønne top, som jeg viste jer, og de her bukser på samtidig. Jeg har taget de her bukser i en størrelse 40, fordi jeg elsker bare
og jeg kan gøre bukserne sådan lidt baggy. Men det er i hvert fald bare sådan nogle khaki grønne, meget mørke grønne jeans. Jeg vil nærmest sige sådan grængrønne. Og de har sådan et straight to white fit. Så dem glæder mig også virkelig meget til at prøve. Ej, den her, ja, den så fej ud. Så har jeg også fået fat i sådan en denim biker jakke. Jeg kan mærke, at den har sådan nogle skulderpuder. Og så er det bare sådan en denim zip jakke her. Og den har jeg i en størrelse 38. Den synes jeg bare kunne være ret flot som jakke, også her til de her overgangsdage. Og til allersidst, der har jeg købt noget, som jeg ikke ved, om jeg vil komme til at gå med. Men nu prøver jeg. Det er i hvert fald sådan en af de her lange nogen, som jeg føler, at nogen går med. Sådan en, man har crossed her, og så kan man have ting nede i den. Jeg ved ikke, det er it's a vibe. Men jeg kan godt prøve. Så det var de ting, jeg havde fået bestilt hjem, og nu vil jeg egentlig bare prøve dem på. Her kan I se den her strikvest, jeg har på i den her beige farve. Jeg synes, den sidder mega godt, og jeg synes bare, den er perfekt sådan her til september. Den ser i hvert fald virkelig godt ud, den her. Så har vi den her navyblå trøje her, som man sådan kan knap, som man har lyst til heroppe. Den synes jeg også bare er virkelig flot og virkelig sådan pæn til de her efterårsmåneder. Den er sådan perfekt temperaturagtig, og den er seriøst mega blød, så det er mega nice. Og her der kan I se den her jakke. Den er sådan ret lang, skal man lige tage i mente, men jeg synes faktisk, den kan et eller andet. Jeg synes, den ser ret sådan sej ud. Og her er den også sådan om bagved. Så ja, det ser faktisk ret sejt ud. Her kan I så se tasken. Altså, jeg synes personligt, at den er lidt for lang. Også fordi man kan ikke rigtig justere. Man kan ikke rigtig justere den. Måske kan man binde en knude eller sådan noget. Og så skal der nok også lige nogle ting i, ikke? Men her kan I sådan fornemme den. Og her der kan I se den her virkelig flotte sorte cardigan. Jeg går faktisk ikke så meget i sort, men det her det er faktisk sådan et ret sejt outfit. De her bukser er by the way fra Weekday, og det er sådan nogle mandebukser. Jeg tror, de hedder Galaxy eller sådan noget. Det ser sgu da mega sejt ud, det her. Det er flot. Jeg tror, jeg har fundet mit outfit for i aften. Det er den her denim corset top. Jeg har den i en størrelse medium, og det var godt, jeg ikke tog den mindre. Fordi den er rimelig tight. Man skal lige træk vejret. Men den ser i hvert fald bare sådan her ud. Man knapper den sådan i siden. Og til jer, der er nysgerrige, så har jeg bare parret den med et par mørkegrå jeans. Jeg også har de her, de er fra Gina Tricot. Så jeg tror, det her bliver mit outfit i aften. Men lad os lige se, hvad jeg ellers har. Jeg er altså forelsket i de ting, jeg har bestilt hjem den her gang. Og jeg synes, det her outfit, det er så pænt. Altså, wow. Det her, det er den her flotte strikvest med de her mega pæne glitrende knapper. Og så har vi altså også de her grønne jeans. Og det var altså godt, jeg tog dem i en 40, fordi de sidder bare perfekt. Jeg bruger normalt 38, men jeg har en tendens til godt at lide, mens bukser er sådan store i det. Men jeg føler, at de her er små i størrelsen, så det skal I vist også lige have i mente. Men altså, det her outfitting, det er så pænt. Og jeg synes bare, mit hår, det, altså, det gør det endnu pænere-agtigt. Og det her, det er altså den grønne top. Jeg kan jo faktisk godt passe den, men den er bare sådan lidt løs i det her rundt omkring, hvor den burde blive sådan helt tight-agtig. Men hvis jeg også lige vil se den på ryggen, det er lidt svært at vise det her faktisk, men jeg kan lige prøve at stille jer her. Her kan I sådan lidt bedre se den. Ta-da! Men den er i hvert fald også virkelig flot, men jeg ville måske have foretrækket den i en small eller en medium. Jeg har fundet, hvad jeg tager på i aften, og det bliver altså det her outfit. Jeg synes simpelthen, det ser for sejt ud, altså. Derudover så hopper jeg lige ned i menu, fordi at jeg skal lige købe noget opblanding, så det vil jeg lige gøre. Jeg har lige spændet rundt i hele min lejlighed for lige at rydde op, og det fik jeg lige gjort. Så nu har jeg købt opblanding, og nu er det helt klart til gæsterne skal komme. Nu skal jeg bare bestille nogle pizzaer, og jeg tænker faktisk bare at bestille nogle pizzaer fra Frankie's. Så bestiller jeg bare sådan noget lidt blandet. Nå, jeg vil i hvert fald bare lige få bestilt det her, så det kan også blive klar. Nu har jeg bestilt, så nu venter jeg bare på, at gæsterne de kommer. Prøv her, jeg har så mange bangers på min Spotify. Så er Lau kommet. Hej. Og vi skal bare hygge i aften, og jeg har bestilt pizzaer. Okay, jeg tror, kom, det tror jeg. Den er bare lidt klokken i, at jeg tager lige der. Okay, vi har fået pizza. Der har været pizzadrama. Ja, den kom aldrig så. Men nu har vi bestemt igen. Og Maja er kommet. Hvad vil du? Slukker jeg det her lort? Hvorfor er det ikke nu? Nå, ej, så er det. Og så er der sådan ja, jeg har glemt mit vlogging-kamera igen, men vi er på vej til Chateau Motel. Hallo. Og de har mit crush kigget lige. Oh my god, jeg sveder så meget. Okay, så Lou glemte sit vlogging-kamera. Vi var ellers taget afsted. Vi var derhen, som sagde, jeg har glemt mit vlogging-kamera.
Og så henter jeg det nok, fordi jeg den, der har lægst ben, tror jeg. Løber tilbage for at hente. Og der står, jeg laver lige en... Ja, altså, du kan lige så godt få det bedste ud af det. Nu vlogger jeg simpelthen sådan. Det står på Maps, at det tager 9 minutter at gå derhen. Så nu tror jeg, jeg timer, hvor hurtigt jeg kan gøre det. Og så kan jeg lige få bevist, at jeg har de længste ben. Oh my god, hvordan skal du gøre det her? Okay, så jeg går her, hvis jeg er 3, 2, 1. Start. Og så må vi simpelthen se. Nu går jeg bare hurtigt. Og jeg har penge bukser på. Hej, vi ses derhen. Fun fact, så har Lu og jeg mødt hinanden. Ej, jeg har fortalt jer 17 gange. Nu gør jeg det bare lige, mens jeg går over, for jeg keder mig. Mig og Lu, vi har mødt hinanden til en fest. Nej, jeg har også set en fest før det, men en af de første gange, vi mødte hinanden, der kastede op på mine bukser. Føj, jeg har det varmt. Okay, og er her nu og 2 minutter. Jeg tager rigtig lang skridt lige nu. Oh my god. Okay, så to er virkelig vidderligt lige derhen. Og 4 minutter og lad os sige 30 sekunder. Sådan. Oh my god. Oh my god. Der var sådan en sød, en sand ven, der bare løber hen. Ikke varmere. Tak. Ej, jeg svæver. Tusind tak. Kom, jeg giver det garderobe. Okay, lad mig status. Vi sidder her så også. Tinka er kommet. Spiller noget dejlig musik. Det bliver fantastisk. Nu vil jeg meget bestille mig. Så altså, hold jer til. Alexander Oscar. Tak skal jeg have. Remember I think of you as someone else. I'm reminding myself I was so unfair. Ja, det var så hyggeligt. Okay. Og nu skal vi fejre, ja, vi skal tisse. Vi ses senere, ja, det gør vi. Tisse på floor, alle går i smukke, og vi skal snakke med Hvad føler du af dig? Hvad er det, man kan kalde ham? Manden? Gustav, the one and only. El champion. Så i dag, der er det faktisk ikke søndag, det er faktisk mandag. Ja, for at jeg bare skal være 100% ærlig, så lå jeg faktisk bare på tømmermænd i går. That's life nogle gange. Jeg tror bare, det var det der med, at jeg havde drukket alkohol 2 dage i streg. Så jeg kunne ikke rigtig gøre noget i går. Jeg var sådan meget slatten, og som man nu har det, når man har tømmermænd. Det er jeg ikke så stolt over at sige, but that's life. Det var faktisk også meningen, at jeg skulle have været til et event. Jeg skulle også have lavet min øjenbryn, og ja, men jeg var bare nødt til at aflyse det hele. Det er jeg virkelig ked af, men der skete jo så, som sagt, ikke det store i går. Nu er det simpelthen mandag, videoen den skal ud i dag, og jeg håber egentlig bare, at I har nyt at se min weekend. Nu bliver det ikke min weekend med søndag også, men nu bliver det min weekend fredag og lørdag. Der var ret meget party-wardy i den her vlog, men jeg håber, I kunne lide den, og så håber jeg selvfølgelig også bare, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Jeg har jo ikke så lang tid tilbage i min lejlighed her, før jeg flytter, så I skal virkelig også glæde jer til nogle flyttevlogs, og ja, det bliver bare virkelig fedt den kommende tid i forhold til videoer. Så hvis du ikke abonnerer allerede på mig nu, så kan du hoppe ned og gøre det. Det er gratis. Så får du i hvert fald en besked, hver gang jeg uploader en ny video. Og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv læbepomade. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg selvfølgelig like-react i din kommentar. Men i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!